Spanska Quidditch Nationalstadion, or Dansk Kampbjerg mellem Bulgarien og Spanien. Og over til dig, Millie. Dansk kamp foregår i Spanien, hvor de er støvet og svedigt. Dansk kamp vil blive løbt af Erika og Ostensen. Så er vi startet. Verdensmesterskaberne kommer de bedste kartingsspillere. Kaptajer. Kastor. Kastor. Aflevering. Levski undgår taklingen. I afleveringen. Han ved præcis, hvor hans holdkammerater er, og han finder dem altid. Opsnapper aflevering. Hånd. Træer. Levski, vi råber den tilbage. Det er ham, du bør følge, hvis du vil lære, hvordan man virkelig takler. Kaster den. Ivanova. Sige. Kontrol. Kaster den ind. Super. Smider den. Mitrov. Levski. Vanova. Mitrov. Nasjon. Og sit mål. Opsnapper tromleren.
one. Lewski Stjelaar Trondon. And out here, out of the Ingen. Stjelaar Trondon. Kastaten. Glad. And Smeelsen. And Hopstapper out of the Ingen. For Fat Eden Lusen Bolt. And Garden in. Mattia. And Grieber Trondon. Parat til at kæmpe for det.